I denne udgave af Agri Tech Media kigger vi nærmere på tildelingskort. Ikke tildelingskort til såmaskinen, gødningsspray eller sprøjte, som vi plejer at se på, men til en have. Det er jo sådan, at Vattestad de præsenterede sidste år top-down haven med e-service, og det betyder, at haven kan køre efter tildelingskort, ændre de enkelte sektioner på haven ud fra tildelingskortet. Og i et storstilet forsøg sammen med Valtra, ja, der laver Vattestad og Valtra forsøg med de her tildelingskort, fordi hvordan skal vi egentlig bruge de her tildelingskort, når vi kører og haver? Den her film på Agritech Media, det er første del af det her forsøg, fordi de endelige resultater, ja, dem får vi først, når afgrunden bliver høstet i 2025. Men efter en kort reklamepause, ja, der får I en indflyvning til forsøget, hvad der skal opnås ved forsøget, og hvad de håber, at de får ud af det her store forsøg. Efter en kort reklamepause, ja, der møder I Jens Christian fra Arco, som fortæller mere om det store forsøg. Og så skal det også handle om hovedpersonerne, dels Valtra Q305'eren og Vattestad Top Down Havn med e-service. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Hvad er det for et storstilet forsøg, du har sat i værk her? Ja, et storstilet forsøg. Tak for, at du spørger. Det kommer sig af, at jeg var på Agritechnica sidste år, og der kom vi i en stand, der havde en mega højteknologisk have. Jeg tænker altså, jordbearbejdningen højteknologisk kan blive, men der er alligevel nogen, der har ligesom trykket på grænsen der. Og jeg kom forbi Vattestad stand, og der havde de en top-down E-Series, som kan køre med variabel behandlingsdybde, bearbejdningsdybde, på fire parametre. Først diskrækken, tandsættet, tænderne, og så en udjævningsrække og pakvalsen. Og pakvalsen kan både pakke mere og mindre, det vil sige, man kan tage vægt af faktisk og lægge op på rammen. Det vil sige, fire variable parametre havde man så, og jeg interesserer mig for pressionslandbrug. Så der var lige noget, der tænkte, åh, det var der ligger noget. Og så er jeg gået sådan og spurgt lidt på, hvordan bruger man sådan et værktøj? Hvordan og hvilke parametre skal man arbejde med for at få en effekt? Så det er ikke så meget med, hvad man kan og kan. Nej, vi gør. Og det vi gør her i det her forsøg, det er, at vi kører med nogle forskellige behandlinger, og så måler vi på dels fremspiring i vinterveden efter den her vinterraps, vi står i, eller tidlig vinterrapsmark, og vi ser også på høstudbytte, vi ser også på, hvordan udviklingen, vækstudviklingen kommer i foråret, så vi følger sådan set afgrøden gennem sæsonen. Og vi ser og kigger efter på, om vi kan se nogle forskel på de forskellige behandlinger. Om vi bruger mere eller mindre disks, mere eller mindre tand, dybde eller pakvalsen. Det er de parametre, vi kigger på. Så det vil sige, at hvis man nu sidder og forventer, at vi nu finder ud af, hvordan man lægger en tildelingsfil fra computeren over i traktoren, så tager vi altså skridtet videre, ja, og kigger på, hvad kan vi bruge de her tildelingsfiler på, til, når de ligger på traktoren? Ja. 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 Ja, ja. Altså, der tænker jeg, der er I noget til. I, ja, har fattet det for det ene. Ja. Nej, det vi taler om nu her, det er, når I skal sidde og lave et tildelingskort til jordbearbejdning. Hvor meget skal I regulere på? Hvor meget betyder noget? Det er det, som det her forsøg vil give jer nogle resultater at arbejde med. Og det her, det er jo et storskala forsøg. Vi har omkring 40 hektar her i 7 forskellige parceller. Og det er det, der gør, at vi får noget indsigt under ægte landbrugsmæssige praksisforhold. Det er en udmærket mark, vi står på her. Rigtig god bonitet. Lille smule svingende bonitet, men ikke særlig meget. Men i den almindelige mark, der er også lave huller her.
Der er også noget, der er lidt knoldet og lidt højt, så det er ligesom, I har det derhjemme. I skal bare tænke det sådan lidt som en variation. Hvis I har lidt den der jord, så er det variation deropad, og hvis I har lidt sværere jord, så den anden vej. Så jeg mener, I som landmænd kan i hvert fald bruge de her resultater til at starte et sted på sådan noget her. Ja. Jeg har først lavet den, der hedder Tine Max, altså jordbearbejdningstanden i maksimalt 25 cm dybde, ja, hvor jeg så holder diskene i 10. Det er den ene behandling. Så lige ved siden af, der har jeg en, hvor disken stadigvæk er i 10, men tænderne de er løftet helt op i 0 cm. Og det kan have, at den kan faktisk løfte tænderne helt op i jorden. Så lige ved siden af, der kommer en, der hedder disk min. Det vil sige, at disken står i 0 cm. Det betyder, at de rører absolut lige kun rapsstuben indimellem. Og mine tænder går i 15 cm. Så har jeg den, der hedder disk max. Der går disken i 12 cm dybde, og tænderne går i 15, ligesom før. Så på den måde kan jeg isolere effekten af diskene i forhold til, hvor meget de bliver sat ind. Så har jeg tre felter herovre, dem er i grøn farve her. Der er det, jeg kalder light, medium og heavy. Det er ligesom let jordtype, medium jordtype og sådan lidt svære jordtype. Og der har vi sådan gjort vores bedste for at sige, det er nok nogenlunde de her indstillinger, man vil lave, hvis man sådan starter på en frisk og siger, jeg har lidt jord, hvad gør jeg? Og den lette, den hedder så 5 cm på disken og 10 cm på tænderne. Den mellem hedder 10 cm på diskene og 15 cm på tænderne. Og den, der hedder heavy, altså det svære jordtype, der hedder det 12 cm i disk og 25 på tænderne, altså relativt dyb jordløsning. Hvorfor lige 12 cm på heavy? Hvorfor ikke 15? Det er fordi, da vi arbejdede lige med indledende opvarmning på marken, fandt ud af, at hvis vi kørte med 15 cm dybde på tænderne, det var faktisk helt op tæt på centrum af disken. Og der begyndte det ligesom at kunne slæbe en lille smule, og den effekt, den mente vi ikke var realistisk at have som en del, bare for at kunne lave et forsøg med 15. Så derfor skruede vi ned på 12, da vi mener, det er en realistisk parameter, de fleste landmænd vil kunne kopiere. Et view ned over forsøget, hvor vi har de forskellige forsøgsparceller liggende herhen af. Hver forsøgsparcel er et helt sprøjtespor. I det tilfælde her er der 32 meter mellem hver, altså er bredden på hver parcel. Og det sikrer, at vi kan høste udbytterne med landmands majetærsker isoleret for hver parcel. Så jeg tager udbyttekortet ud af majetærskeren, og så analyserer jeg på data, når vi når til næste høst. Så det er derfor, jeg laver den type forsøg her i den her design. Ja. Og de forskellige farver, de symboliserer de forskellige arbejdsgange? Ja. Dybderne her. Den her tegn max, altså tænderne dybest i, så har jeg tegn minimum, hvor det er øverligst, altså 0 cm. Disk minimum, 0 cm disk. Disk maximum, 12 cm nede. Og så har jeg light, medium og heavy, som jeg lige talte lidt om før. Altså lette jordtyper, mellem jordtyperne og den svære jordtype. Ja. Så det er ligesom det. Så har jeg en anden mark herovre på den anden side af vejen, som gentager alle forsøgsparcellerne. Og herude i det her område her, bare synes jeg er interessant at se, det er sådan et opvarmningsområde, jeg altid laver, hvor jeg ligesom øver mig med mig selv og mine kolleger, der kører, om at det kan lade sig gøre. Og det var herude, vi fandt ud af, at de der 15 cm på disken, det var ikke godt. Og så fik vi tilpasset det lynhurtigt. Og så da vi gik ind i forsøget, så ved vi, at forsøget bliver godt. Det er også noget med, at når vi laver det, så måler vi på brændstofforbrug, markeffektivitet, altså hvor mange hektar per time laver vi sådan noget. Og for at lave sådan noget realistisk, så baseret på min erfaring, der er det altså vigtigt, at man ligesom får en vis rutine med redskabet og traktoren, og kommer ind i det, og så føler sig komfortabel med det, inden man går ind i forsøget. Så man ikke pludselig begynder at lave lidt om på sine rutiner inde i forsøget. Så jeg har altid et relativt stort opvarmningsområde, hvor vi ligesom varmer os selv op og kommer ind i flowet og får taget overfrakken af og, ja, og tændt for musikken, og du ved, sådan skulder lidt ned, og, så, ja, og i stedet for den her ule, der normalt kører rundt om mig og lige holder med alle tingene. Det skal vi helst over, når vi går ind i forsøget, ja, så skal det være sådan en lidt rutinepræget forsøg. Så har jeg de bedste resultater, ser jeg her, i hvert fald. For det er vigtigt for mig, når jeg laver sådan noget som det her, at jeg kan stole på resultaterne. Jeg er ikke et tvivl om det. Men inden vi kommer for godt i gang med at tale om selve forsøget, så synes jeg måske, vi skal lige begynde med at kigge lidt nærmere på hovedpersonerne i forsøget. For det første så har vi en Valtra Q305, og kuren er udstyret med blandt andet dæktryksregulering. Den er også i en ret og speciel farve. Det snakker Bent fra Valtra mere om lige om lidt. Bag ved Valtraen, ja, der har vi Vattestar Top Down Havn. Det er en 4 meter udgave. Og den er udstyret med det her e-service. Og e-service, det er det, som Vattestar har brugt i flere år på deres blandede såmaskiner. Det er det her med, at man styrer redskabet fra iPad'en.
Og på havnen her, ja, der giver det mulighed for, at vi kan styre de enkelte sektioner på havnen fra iPad'en. Eller vi kan, som i forsøget her, lade tildelingskort klare indstillingen af de forskellige områder på havnen. Top Down Havn, den har 20 år på banen og ligner stort set sig selv. Grunden til, at den hedder Top Down, er, at den kan arbejde fra toppen, altså øverligt, og til down, altså i dybden. Og det sker blandt andet ved, at vi her forrest har to rækker disk. De er som trukket lige ud af en carrier. Det er faktisk de samme diske, som det sidder på en standard carrier. Efter diskene, ja, så kommer vores havtænder, og der er tre sektioner. Og havtænderne, ja, de har et forholdsvis højt hydraulisk udløbstryk på hele 700 kilo. Efter tænderne, ja, så har vi de her jævner, som sidder inden pakvalsen. Og pakvalsen, ja, den er typisk en dobbelt soil runner, som hvad det der kalder den, altså en jord til jord pakker. Her på havnen i testforsøget, ja, der har vi en dobbelt steel runner. Simpelthen samme pakke opbygning, bare at det er jern, der sidder her. Og grunden til, at man har valgt det, ja, det skyldes at selve pakkerdelen her, ja, det er faktisk en ret stor del af selve forsøget. Den sorte boks heroppe med navnet E-Service, ja, det er faktisk hele hjernen på havnen. Det er herinde bag den sorte boks, at ventilblokkene sidder, som styrer den her E-Service-del. Og de her ventilblokke, ja, de har forbindelse ud til de her potentiometer, der sidder rundt omkring på havnen. Eksempelvis her forrest på havnen, hvor potentiometeret til disksektionen den sidder. Og som I kan se, så sidder der en skala på disksektionen. Det er, ja, dels som man kan se det inden fra kabinen, men også fordi, at den her top-down E-Service-hav, den kan faktisk også køres uden e-service. Det er sådan, at hvis man har eksempelvis en knækstyret traktor, der måske ikke har LS, ja, så kan man lave havn om til at køre på enkelte fjernudtag, og på den måde kan man stadig bruge sin ældre traktor til at køre med den her moderne dybdehav. Hele havnen, den styres igennem isobus-stikket, der sidder her bagerst i traktoren. Og isobus-kablet, ja, det sidder i traktoren, så traktor og hav snakker sammen, og på den måde, ja, så kan havnen tage tildelingsfilerne, som ligger i traktorens terminal, og bruge til at justere havnen. Og Niels fra Arco, ja, han er chauffør på traktoren. Ham tager med ud og kører for at se, hvordan det her system det virker i praksis. Det er sådan, at Niels kommer fra Schweiz, og han taler engelsk. Derfor så har jeg speaket hen over ham på dansk, hvor jeg fortæller, hvad det er, han snakker om. Hvis man kunne tænke sig at se det fulde interview, hvor Niels fortæller på engelsk, hvad der foregår, ja, så kan man se den engelske version af den film her, og linket den finder I i beskrivelsen herunder. Så er vi kommet til bord i Valtra Q305, og Niels viser her, at vi har isbusstyringen til det her integrerede lufttryksreguleringssystem. Det er noget, vi vender tilbage til lige om lidt. Men som I kan se nederst her, så kører vi med 0,6 bar i marken og 1,3 bar på landevejen. For at få traktor og redskab til at arbejde som en enhed, ja, så er det vigtigt, at opsætningen er i orden. Og her der viser jeg nede i Valtra Smart Touch-terminalen, hvordan afstanden er sat ind mellem traktor og redskab. Selve e-service-delen på Vattestadhavn, ja, det styres i iPad'en. Det er jo sådan, at man kan tage en hvilket som helst iPad og koble til det her e-service. Og fra iPad'en, ja, der kan man så styre de enkelte sektioner på havnen. Når der er en grøn lampe herude ved TC, altså Task Control, ja, så kan iPad'en gå ind og tage tildelingskortet fra eksempelvis Valtra-traktoren, som vi sidder i her. Og TC-symbolet, ja, det går igen her øverst i iPad'en, hvor I kan se områderne for disken, for tænderne, for jævneren og bæres for pakvalsen. Og grunden til, at der er et minustegn foran tallene, ja, det er fordi havnen, den, hvor vi sidder i traktoren her, er hævet fra jorden. Nede i SmartTouch-terminalen her på Valtra-traktoren, ja, der kan vi følge med i tildelingskortene. Og som vi ser her, så går vi ind bagved og finder de forskellige tildelingsfiler frem. Og vi kan se, at der er tre tildelingsfiler, der her kører sammen. En for pakkeren, en for diskene og en for tænderne. Her kan jeg se tildelingskortet for tænderne, mens I her kan se tildelingskortet for diskene og endelig for pakkeren. Når først tildelingskortene er koblet sammen og maskinen er sat til at køre, ja, så snakker de tre tildelingskort sammen med e-service-delen. Og til trods for, at det går derudad med havnen i jorden, og dermed ikke er helt jævn, og jeg derfor hopper en smule med kameraet, ja, så kan jeg nok se, at når vi skifter området på tildelingskortet, ja, så ændrer dybden sig på Tabernhavn ud fra tildelingskortet. Og her fra droneoptagelsen, ja, der er det faktisk ret tydeligt at se, hvordan tildelingskortet ændrer dybden på havnen. Valtra-traktoren, Ben, som bruges i forsøget her, den er jo lidt specielt udseende.
Det er den nemlig. Ja. Så traktoren, vi ser her i baggrunden, det er jo en Q305, som ja. Vores 300 hestes valser. Og det, der er lidt specielt ved den, det er jo, at den har fået den her meget specielle folie på. Og det er jo noget af det, vi kan ved valser, det her med at kunne tilpasse traktorerne. Så den har simpelthen op fra fabrikken fået den her specielle folie lagt på. Indenunder er det en metalrød traktor, men vi har fået den her folie på. Og folien, det er faktisk de farver, vi bruger i det, vi kalder AccuFuse. Så Accus teknologiafdeling bruger egentlig de her farver. Og det forsøg, vi laver i dag med Vetterstad omkring havning via tildelingskort, jamen så passer det jo super godt sammen, at vi har den her teknologidel indover. Så det er noget af det, vi kan fra Nemetøl. Det, vi også har på traktoren, som vi jo kan se, når den kommer tættere på, det er, at vi har fået det her dæktryksregulering monteret på den. Det kører den faktisk med lige nu. Lige nu der kører den rundt med 0,6 bar i både for og bag, og det giver en helt eminent trækkraft. Så det er også noget af det udstyr, vi har fået monteret op fra Unlimited i dag. Og det her med Unlimited, det er jo vigtigt at vide, det er faktisk en fabriksmonteret ekstra udstyr. Det er nemlig fabriksmonteret, ja. Så det der egentlig sker, når kunden han bestiller en valsertraktor og vælger det udstyr, han vil have på, jamen det er, at vi kører traktoren igennem produktionen og producerer en almindelig Q305, og så de her særlige løsninger, der skal på, jamen dem tager vi over i en anden fabrikshal op på fabrikken. Så vi plejer at sige fabrikken i fabrikken. Og så får vi monteret det her ekstra udstyr. Og det gør, at det er super fleksibelt, og vi kan lynhurtigt tage nogle nye produkter ind, som vi siger, der giver mening for kunderne, fordi at det ikke er noget, vi skal putte ind på selve produktionslinjen, det er faktisk noget, vi har over ved siden af. Så det gør det nemt for os at få de her nye ting tilført. Og det her med Unlimited, det er jo langt fra den eneste Q-serie, der er igennem Unlimited. Det er langt fra, ja. Altså, jeg vil sige, til det danske marked, der forventer vi, at vel omkring 75% af de kurer, vi ser, har en eller anden form for Unlimited. Det skal så siges, det kan være helt ned til bare sorte fælge, for eksempel. Men der vil også være flere af dem, der får flere avancerede løsninger på. Men det er ingen tvivl om, at for fabrikken, der er det her et voksende segment, det her Unlimited. Der er cirka hver tredje traktor, kommer igennem Unlimited deroppefra. Så det er noget, der vokser over for. I 2022 kunne I lancere Q-serien. Hvordan har det danske marked taget imod den her 300 hestes traktor? Der må vi jo sige, at altså, den passer jo lige ned i det danske marked. Vi ser jo, at gennemsnitshestekræfterne de vokser over for år. Og der er ingen tvivl om, at fra Valtra, der har vi virkelig manglet den her 300 hestes traktor. Det har vores forhandlere, det har vores kunder virkelig nærmest råbt på, hvornår får vi den her 300 hestes traktor. Og det er jo klart, at da den blev lanceret, så er den virkelig blevet taget godt imod. Og igen i år, der er det jo faktisk vores bedst sælgende model, PT. Det er sådan en Q305. Det er faktisk den, vi har solgt flest af alle Valtra-modeller. Så det viser lidt, at Danmark, det er det her, vi kalder et high horsepower market. Så det er, den har passet perfekt ind. Og det er stort set kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der skal proppes på Valtra-traktoren i Unlimited-konceptet. Det er sådan, at Unlimited det kunne fejre jubilæum sidste år, 10 års jubilæum, og i den forbindelse så var jeg oppe og besøge Valtra-fabrikken for at se på nogle af de her muligheder i Unlimited. Og den film, ja, den ligger der et link til i beskrivelsen herunder. Men lad os komme tilbage til Jens Christian og høre om de foreløbige resultater fra det her store forsøg. Og mens jeg går hen til Jens Christian, så kan I lige nå et par annoncer fra Jungby og Indi, og så ses vi om ganske få sekunder. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Nu står vi jo her et lille døgn efter, I har udført forsøget. Et lille døgn, præcis, ja. Ja, vi blev færdige i nat. Ja, det gjorde vi, for det, at I skulle komme i dag, og så skal vi have noget. Og vejret var til det jo, så er det med at udnytte det. Ja. Tidsvinduerne, dem skal vi være efter. Og det, vi står mellem her, det er faktisk det er et okay stort, fint sted at stå. Her der står vi faktisk på skellet af den, der hedder Disc Max. Den står lige nu her, og det vi ser her, det er, at når jeg kigger herned, så når disken er
i 12 cm dybde, så får jeg en rigtig god opblanding af afgrøderesterne her i overfladen. Det er virkelig godt blandet. Og når jeg går over og ser på den parcel, der hedder Tegnmax, altså tænderne dybest i, og disken er helt af, så ser jeg faktisk ikke den samme opblandingseffekt. Tænderne alene gør det ikke. Og det ser jeg i hvert fald, at disken er rigtig aggressiv her til at få blandet tingene godt op. Og det synes jeg, det er et super godt resultat, den er lavet her. Og det her, det viser faktisk kontrasten til, hvis vi lige går herover bag mig. I kan altså ligesom ane her i det fjerne, at nu går jeg over i det, der kalder light, eller den lette jordtype. Og hvis I kan huske fra, jeg fortalte det før, der er det disken i 5 cm dybde, og tænderne i 10 cm dybde. Det vil sige en markant øverligere behandling, end den jeg viste lige før herovre. Og det I ser her, når disken den kører i 5, det er her, der har vi faktisk en rapstup, der sidder fast. Og I kan se det her udover, at flere steder, der står også derovre lidt nogle kolonier af rapstuppe, der faktisk sidder fast nede i jorden endnu. Og det er fordi, at her, når vi kører meget øverligt, så bryder vi ikke hele jordfladen op. Der er faktisk områder i jordfladen, der faktisk er der, hvor rapsen har været før. Og så sidder stuppen faktisk stadigvæk fast, ligesom det her tilfælde, jeg havde lige her. Så vi skal... Vigtig læring her. På den her jordtype lige her, der skal vi have tænderne noget dybere ned i jorden, for at være sikker på, at rapsstuben den bliver fuldstændig løsnet fra, hvor den sidder. Så det er i hvert fald en af de der tydelige effekter, vi kan lige se på de to steder her. En anden erfaring, jeg tydeligt kan se, nu har jeg lidt længere over i forsøget, der har jeg den her, der hedder Diskmax, altså hvor det er disken, vi fokuserer på. Og der ser vi, at disken, den har ikke fuld gennemskæring. Der står rapsstuben altså stadigvæk også og står fast ind imellem på rækkerne her. Tænderne, de skal altså med for at være sikker på, at den fulde jordprofil, den bliver løsnet. Hvad er det for et redskab, du tager med der, Jens Christian? Det er et jordpenetrometer, ja. Og det I kan se her, nu forklarer lige kort, det er, at vi har en sonde her med en spids på. Ja. Det er en smal spids, og det her i det tilfælde er det en 13 mm spids, og heroppe i den lille holder har jeg så en 19 mm spids, som man kan bruge til lidt de jordtyper, der er lidt mere homogen, altså har mere organisk indhold i sig, der ikke har så meget modstand. Mm. Men det er en sonde, hvor man faktisk kan måle, hvad er pakningen ned igennem jorden. Og der er sådan en lille skala her, man kan se på, at i det grønne område, nu er den inderste, når det er 13, ikke også? Der kan man se, at det grønne område op til og med det gule, det er det område, hvor man kan sige, der udvikler rødderne sig naturligt i jorden. Altså de søger nedad og kan afsøge jordvolumen komplet. Når vi kommer op i det røde område herop, der har man nogle områder af jorden, der er så hård, at rødderne ikke kan umiddelbart penetrere, der altså komme ind i de områder. Det vil sige, at der er en del af jordvolumen, der simpelthen er aflåst fra rødderne, så de kan ikke optage næringsstoffer eller vand fra de områder, der er låst af. Og hvis man har meget af det, der er oppe i det røde felt der, så skal man i hvert fald gøre noget i forhold til sin at reducere sin jordpakning på en eller anden måde, biologisk eller mekanisk, for at ikke have rødrestriktion på. Ja. Og den demonstrerer lige, hvordan den viser sådan her på bedste vis. Skal jeg holde med papirerne? Ja, det må du gerne, sådan set. Det er, at man finder sådan et repræsentativt sted på sin mark, og så presser man simpelthen nedad gennem jordprofilen her med sådan et jævnt tryk, og så holder man øje med skalaen her, om den begynder at bevæge sig. Og sådan for de fleste pløjede jord, sådan omkring sådan cirka 25-30 cm nede, begynder den at bevæge sig. Men det vi erkender netop i dag, og det synes jeg er super spændende, det er, at den her den bevæger sig næsten heller ikke. Nej. Det er begge pløjet her, der vi har havet relativt dybt, men ikke exceptionelt dybt. Det er ikke noget med dybde løsning. Næ, her der har vi faktisk en landmand, der faktisk går virkelig meget op i jordpakning og har fokus på det. Holder styr på sine kørespor. Altid velballasterede traktorer, lavt dæktryk og sådan nogle ting. Og så får man altså en løs jordstruktur her. Altså det er god jord, det er jeg godt klar over, men jeg har ikke rigtig kunne finde nogen jordpakning. Lidt op på foræren, men jeg skal søge lidt efter det her, og det er absolut ikke normalt. Men ja. Jeg synes, det er et spændende instrument at have med. Ja. Men nu når vi lige er her, så vil jeg gerne fortælle lidt mere omkring os jordstruktur, for vi står lige midt imellem to forsøg her. For lige bag ved mig, der har vi det forsøg, der hedder Tegnmax. Det vil sige, tænderne her på haven er i 25 cm dybde. Og så herover, der har jeg der, hvor det står
tegn minimum, det vil sige, at de er i 0. Her der er det kun disken, der arbejder herovre, der er det disken og tænderne i 25. Og det, som jeg kan se, når jeg er her, det er, at jorden er faktisk højere her. Det er ikke så tydeligt nu, som jeg gjorde det, og der var bare mark ved siden af. Men det er stadigvæk tydeligt, at jorden herovre, profilen er højere, end den er herovre. Og det skyldes simpelthen, at det samlede jordvolumen er steget på grund af, at der kom mere luft ind i jorden. Der er simpelthen luftfyldte porer herinde i den her jord, der gør, at hele jordprofilen er løftet. Og det synes jeg faktisk er spændende at se. Og når man går på det, du opdagede det også lige før, da vi gik over det, at man ligesom, man synker sådan i herover, altså sådan med hælen godt, og lige så snart jeg går herover i det herover, hvor det er ingen tænder, kun disk, der synker jeg ikke nær så meget i, og min hæl synker jeg i hvert fald slet ikke i. Så det er sådan, det er noget mere fast jord, jeg har herover end derover, og det synes jeg meget tydeligt fremgår her. Det synes jeg, det er sådan lidt spændende, når man laver sådan et forsøg. Og det er så virkelig her, jeg håber på, at vi kan se en forskel. Her i løbet af næste 2 dage, der bliver så ved her. Og det bliver det gjort med en luftsåmaskine, som har disk foran sig. Og disken bliver sat i cirka 7 cm dybde foran på såmaskinen. Og det er det samme setting over det hele her. Så resten af marken bliver fra nu af behandlet ens. Og så er det jo bliver spændende at se, om hvor stor effekten er af det, vi gør. Hvad håber du at kan finde ud af ved det her forsøg? Jeg håber at kunne få, i hvert fald finde ud af noget af det, som man ikke skal gøre. Det synes jeg også er vigtigt. Den læring. Og det tør vi her, når vi laver forsøgene. Jeg tror faktisk lidt på, at det får en dårlig fremspiring. Og hvis sæsonen er efter det, lidt dårligere udbytte på den parcel, der er netop lige her. Herover, der er det så også interessant. Der forventer jeg for fuld udbytte. Rigtig højt udbytte. Det er jo 25 cm dybde. Men jeg har også en herovre, hvor jeg har 15 cm udbytte, eller dybde på mine tænder, og der tror jeg faktisk, jeg får lige så højt udbytte som her 25. Så det, du håber at finde ud af, det er, hvor dybt det er nødvendigt at køre harve med sin harve. Ja. Og det er nok det, man skal lave tildelingskort efter. Det tror jeg nemlig. Ja. Og herover der har jeg på fornemmelsen, at jeg har 10 cm for dybt. Og det koster ret meget dieselolie. Ja. Det er cirka 6-7 liter ekstra per hektar til harven, og jeg tror ikke, at udbyttet vil kvittere for det. Og det er det, vi kan se på den graf her, at hjulslip og brændstofbrug er væsentligt højere her, hvor der er kørt med hav i fuld dybde, kontra her, hvor der er kørt med den i 15 cm. Ja. Det er en af mine forventninger. Ja. Jeg forventer også en lille smule variation. Nu står vi jo her i efteråret, og vi ved alle, at vinteren kan udvikle sig lidt forskelligt. Vi kan have en lidt tørre vinter, eller vi kan have en meget, meget våd vinter, våd forår. Og det gør, at sæsonen kan udvikle sig på mange forskellige retninger. Og det gør også, at parcellerne kan udvikle sig forskelligt. Det kan være her, hvis vi får et meget tørt forår og forsommer, at den her år, hvor vi ikke har løsnet overhovedet særlig meget, at det er i virkeligheden den, der kvitterer med et godt udbytte, for vi har en god kapillareffekt. Det vil sige, vand kan trænge op nedefra, langt ud i foråret og forsommeren. Og så vil den kvittere for det. Så, og der er den her år måske stor tørst. Så det kan være det. Men det er sæsonafhængigt. Og det er også lidt spændende ved det. Og så er det i princippet ikke andet end at gøre, end at læne sig tilbage og vente på resultatet i efteråret 2025. Det er sådan, at der bliver også lavet nogle delresultater her i efteråret, når veden den fremspirer, hvor man måske kan se nogle tendenser i det her forsøg. Men resten, det skal vi altså vente med til efteråret 2025. Jeg håber, hvis du allerede har gjort det, at du trykker på abonner, subscribe-knappen her på YouTube, for så kan du nemlig vælg at få en notifikation næste gang, det er nyt her på Agritech Medias YouTube-kanal, når du slår klokken til. Det kunne meget vel være resultatet på det forsøg her fra Akko. Og hvis du kunne tænke dig at vide mere omkring det her med lufttryk, ja, så lavede jeg en film fra sidste år, hvor jeg også snakkede med Jens Christian, netop omkring en Valtra Q305 med luftregulering, og også en harve, hvor vi snakkede om, hvad det korrekte lufttryk det betyder. Og linket til den film, ja, det finder du i beskrivelsen herunder. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med.